ham lige tykke om munden. Nej, lad ham lige tykke om munden. Det går ikke. Tyk mund. Hvor vil du have? Han vil ikke have mere. Hvad vil du have? Nej tak, mor vil ikke have mere. Far? Nej tak, skat. Malte? Ja. Malte vil heller ikke have mere. Mia? Nej. Mia spiste selv. Nej. Nej, hvorfor ikke? Til Malte. Giv ham lige noget af det. Ja, mor samler op. Sådan der. Så lad ham lige tykke sådan der, inden du tager skidt ud igen. Stille og roligt. Han skal lige tykke på den først. Vil du tykke om munden? Ja. Og så vil du have noget mere lige om lidt. Så skal du da give ham det. Ja. Ja. Vil du have Malte? Vil du have noget i dag? Okay. Du vil have det her. Det her. Og det med tis. Han vil have tomaten, skat. Mor, han ske. Han ske er i hans tallerken. Mor, vil du noget tage? Nej tak, mor har spist. Der har du også noget tage lige. Du har den lige. Nej tak, mor har spist. Jo! Vil du putte det i din egen mund? Nej! Nej. Så slut med det griseri, ikke også? Er du Vil færdig? du have med Nej, skal du have mere mad? Skal du have mere mad? Nej. Hvad hedder det så? Så. Han får mad. Velbekomme. Nej. Bare siger tak for mad. Velbekomme, skat. Så tager vi det der griseri væk, ikke også? Tager det tørre. Mia, det er ikke en sandkasse. Nej, det er ikke en sandkasse. Lad være med at grave rundt i det. Vi har sagt tak for mad nu. Slut. Prut. Finale. Nej, jeg må også noget mere mad. Spiser du det? Spiser du det? Spiser du det? Tak.